Og så velkommen til det, vi kalder Efter 19, som vi både sender på tv2.dk og også på Facebook, hvor man kan gå ind og stille spørgsmål. Og i dag, der handler det om kød, faktisk om oksekød, for som I kunne se i 19'eren, så vil Etisk Råd have indført en afgift på oksekød, fordi det er noget af det mest miljøbelastende at producere. Og derfor så har jeg Miki Gerris fra Etisk Råd med, og du vil svare på seernes spørgsmål. Tak fordi du er med. Der er en her allerede, der spørger, hvor mange vegetarer og veganere er der i Etisk Råd? Ved du det? Jeg har ikke lavet en rundspørg, men mit gæt, når jeg ser, hvad der bliver spist til frokost, det er, at langt, langt de fleste af de 17 medlemmer, de er kødspisere. Hvad er du selv? Ja, det er mine børn vælger at kalde veganar, så det er sådan en blanding af vegetar og veganer. Det er til gengæld et fantastisk udtryk. Ja, det synes de selv er meget sjovt, og så vil jeg lige sige, at man skal jo passe på ikke at slutte sådan, og så er det derfor, han mener det, han gør. Grunden til, at jeg har truffet de valg, det er jo præcis fordi, at jeg mener, der er nogle problemstillinger, som jeg som borger i det her land er nødt til at reagere på, og derfor har jeg så truffet det valg personligt. Men breder I ikke ud over jeres egentlige opgave her? Altså, jeg kan godt forstå, at man er nødt til at have et etisk organ, der skal tage stilling til et hjernedødskriterie og til nogle andre ting, der overordnet vedrører samfundet. Men her der kommer I jo med jeres store etiske pegefinger lige ind i folks privatliv. Altså, så bliver det næste vel også, at I skal forhindre folk i at ryge eller drikke alkohol, eller tvinge dem til at dyrke motion eller et eller andet, som vi synes overordnet set kunne være bedst for hele kloden. Ja, det kan man sige, at det etiske råd har nogle arbejdsopgaver, som er defineret af Folketinget. Der er en lov om etisk råd, der ligesom bestemmer, hvad vi må tale om. Og det handler rigtig meget om sundhedsvæsen, det handler rigtig meget om ny teknologi, og det handler om bæredygtighed og fødevarer. Og det er jo så derfor, vi har valgt at udtale os om det her. Så er der en anden her, Carsten, han skriver, at det hænger ikke sammen. Vi skal have mere natur. Natur skal plejes med kvæg. Og det gælder også for økologien. Økologi vil øge drivhusgasserne med 20%, skriver han. Kære etiske råd, prøv at gå i helikopterniveau og se tingene i en helhed. Det her, det kan ikke hives ud af en helhed og punktbeskattes. Er det ikke rigtigt nok, at det, man mangler, det er måske en stor overordnet plan, i stedet for, at I kommer med sådan et lille forslag her, der lige rammer et sted? Jo, nu kan jeg jo igen sige, at vi kan jo kun udtale os om det, der ligger inden for vores mandat, og inden for det, der giver det her faktisk rigtig god mening. Der er rigtigt, at der er en masse diskussion i øjeblikket omkring, at den økologiske produktion påvirker klimaet mere end den konventionelle produktion. Det er et meget indviklet regnestykke, og det ser ud til i hvert fald på dyreområdet, den økologiske under tiden ligger lidt højere. Det vil jeg give ham ret i, men det er jo ikke det, vi snakker om her. Der er rigtig mange, der prøver at ramme jer på etikken her, fordi I hedder Etisk Råd. Og der kommer ikke mere her, René Christensen. Han stiller et godt spørgsmål. Er det etisk korrekt, at en afgift på oksekød hovedsageligt vil ramme de borgere i Danmark, der hører til lavindkomstgruppen? Og det er jo rigtigt nok, han har sikkert ret i, at ude på Strandvejen i Hellerup, der holder de nok ikke op med at spise oksekød, fordi I skruer priserne lidt i vejret. Så er det rimeligt, at dem, der har mange penge, bare kan spise videre, og så er det lavindkomsterne, der skal betale den her klimapris? Det er klart, der er en social skævhed. Det er der ved alle afgifter, og man må sige, at vi lever jo i et samfund, hvor vi accepterer stor social skævhed.
flere brugere her, der er inde på noget andet, altså det er, at Danmark er sådan et lille land. Altså, at vi skal begynde at sidde og indføre indskrænkninger på oksekød. Altså, hvis I endelig skulle gøre noget, skulle I så ikke tage til USA og begynde at prædike for dem derovre, hvor de jo spiser bøffer, der er så store, de ikke kan være på en dansk stegepande og er mange flere mennesker? Jo, altså nu kan man sige, at Danmark er faktisk et af de lande i verden, som har det højeste kødforbrug per indbygger. Så på den måde er vi måske et meget godt sted at starte. Jeg kan måske godt afsløre, at du ikke er den første journalist, jeg taler med i dag. Jeg tror måske, du kom til at sige, at jeg var socialist. Jeg er altså journalist. Det synes jeg bare lige, jeg skal have på mig ind her. Jeg mener journalist. Undskyld. Det kan jeg godt forstå. Det skal man da nøde have i panden. Det skal man da nøde have i panden.